Hej, velkommen til HTX på Aarhus Gymnasie her på Dollopvej 2. Jeg vil fortælle om studieretningen Science, som indeholder tre studieretninger. Jeg hedder Emil, og jeg har taget min kollega Mirsat med. Han kommer her. Ja, hej. Mit navn er Mirsat, og jeg underviser her også på Aarhus Gymnasiet. Jeg underviser i matematik og underviser i programmering og informatik, som er også del af den der studieretning. I dag Emil og mig vil fortælle lille smule om, hvordan de tre studieretninger er opbygget. Hvad er det egentlig med en lærer? Hvad er det egentlig, der er spændende med science i disse coronatider? Hvorfor skulle man gå på gymnasiet og arbejde med forskellige fag som matematik, fysik, kemi, biologi og også programmering, som er noget relativt nyt. Jeg vil starte med at fortælle en lille smule om en af de fag, som er måske den største antal timeantalsmæssigt i science studieretning er matematik. Matematik på et niveau betyder, at man har matematik i 3 år. Man får cirka 400 timer i de 3 år. Og matematik er et fag, som er på et eller andet måde en bindende lag mellem de forskellige fag som fysik, kemi, biologi. Og matematik ligger lige sådan der i midten og forsøger ligesom at give værktøjer til at arbejde med forskellige beregninger, grafer, simuleringer, modelleringer osv. Og så er det sådan, at hvad er det egentlig, man skal arbejde i de 3 år? Man skal arbejde med rigtig mange ting. Jeg vil lige gå herind og fortælle lige detaljeret, hvad er det så, man kommer til at lære. Man kommer til at lære geometri på lidt mere avanceret niveau, end man har haft før. Man kommer til at arbejde med trigonometri, med at arbejde med differentieret regning, integral regning, vektor, matematik, måske også en lille smule noget statistik osv. Hvordan arbejder man så med matematik her på Aarhus Tek? Jamen det er sådan, at vi er HTX-skole, og vi, hver gang vi lærer noget nyt, vi har noget nyt tema, så er det sådan, at vi forsøger, hver gang vi har noget teori, kobler det til noget virkelighed. Vi forsøger hver gang, at hvis man har noget aktuelt i samfundet, så er det lige nu corona, så er det inden for biologi, man diskuterer meget. Og så er der også noget med corona, der er noget med eksponentiel stigning, der er også noget med smittetal, smittetryk, som man siger det nogle gange. Der er nogle tal der, som skal kigges på, og der er nogle grafer, der er enormt meget statistik. Så når man kigger på grafer, så kigger man lige, okay, hvor mange der blev smittet, hvad er så smitteprocent osv. osv. Det er matematik, som på et eller andet måde prøver lige at forklare den der verden lidt mere videnskabeligt, end man bare sådan ligesom kommer ligesom en, som bare kigger på nogle tal. Vi er lidt, forsøger lidt mere, være lidt mere faglige ind i den der tolkning af forskellige naturvidenskabelige fænomener, som findes. Og så igen tilbage til det der, hvordan man arbejder i matematik. Jamen det fungerer at ligesom mange steder, at man har selvfølgelig nogle bøger, og så går man igen med nogle teorier, forsøger at koble til noget i virkelig verden, og så regner man masser af opgaver. Man regner rigtig mange opgaver, og det er sådan vigtigt at sige på det der tidspunkt, når man de er, som tænker, om er det noget for mig? Er det nu matematik nu for svært? Er det, jeg var lige måske lidt god til matematik, men er jeg god nok til at komme til gymnasiet og vælge science osv.? Jamen, lad mig nu sige det på en meget simpel måde. Altså, selvfølgelig skal man være egnet i gymnasiet, og så skal man have vilje til at lære matematik. Altså, man skal have vilje til at kværne derude med masser af opgaver, masser af arbejde, så skal det nok komme. Vi har nogle dygtige lærere her, som kan gøre tingene spændende, som kan hjælpe jer. Vi har også hjælpe timer om eftermiddagen, hvor man kan få lidt hjælp i matematik. Men det vigtigste er, at man har faktisk lyst til det. Det er meget udbredt holdning, at matematik er for nogle bestemte mennesker. Der er nogen, der er gode, der er nogen, der er måske sådan ikke særlig gode til.
Det er sådan, det kan man lige overveje, om det er sådan, man skal dele det der. Altså, det gælder bare, kom her til os. Ha' vilje til det. Lyt, hvad vi siger, hvad vi vil gerne, at I skal arbejde med. Gør det, og så skal det nok gå. Hej, jeg vil fortælle om fysik, og komme også ind på faget kemi her i studieretningen Science. Fysik er, kan man have på B-niveau, og man kan have det på A-niveau. A-niveau ligger i den studieretning med matematik og fysik. Og B er obligatorisk i de to andre. Kemi ligger selvfølgelig også i de her fag her. Eller i de her studieretninger. I fysik og kemi adskiller sig fra matematik ved, at ja, selvfølgelig det er nogle andre fag, men at vi har en mere eksperimentiel undersøgende tilgang. Vi vil rigtig gerne prøve at danne en forbindelse, en kobling mellem det teoretiske og det praktiske. Altså så vi får en fornemmelse af, hvad er det egentlig, at de her ting i vores form, når de betyder, hvad er det, de gør. Og derfor er vi også rigtig heldige, at skolen her, Aarhus Gymnasium, har et rigt udvalg af forsøgsudstyr. Så vi både kan lave nogle avancerede opstillinger, men også at eleverne kan bygge deres egne opstillinger, altså undersøge deres, hvad de nu ellers har opstillet af teorier, så vi ligesom kan arbejde også i den retning, eleverne gerne vil, fordi det er jo egentlig også det, der er kendetegn for det her fag, eller de her fag, det er, at det er eleverne, der skal undres, det er elevernes nysgerrighed, der skal drive værket, det er eleverne, der skal have nogle gode oplevelser, det er eleverne, der skal ligesom danse sine egne teorier, og hvad skal man sige, prøve at søge svarene. Og det er det, som fysikudstyret gør og kan hjælpe os med. Vi kan også, ved hjælp af det her fysikudstyr her, kan vi jo også lave målinger, som vi kan tage med over i fag, for eksempel fag matematik, som kan hjælpe os videre i vores søgen. For nogle gange rammer man ind i nogle problemstillinger, hvor man simpelthen har brug for et andet fag til at hjælpe sig til at forstå den her problemstilling. Der kan matematik være et stærkt værktøj. Programmeringen bliver mere og mere, hvad skal man sige, inddraget i vores undervisning, fordi vi kan bruge det til at lave simulationer af de her forskellige ting. For eksempel kan vi ved hjælp af matematik og fysik prøve at beskrive, matematik og fysik og programmering, prøve at lave en animation, lave en matematisk beskrivelse af, hvorfor er det, hvordan kan vi simulere sådan en roterende bevægelse her. Det her, det er faktisk et eksempel på en motor. Vi vil kunne inddrage kemi til at fortælle om, hvad er det, der sker i sådan en forbrændingsmotor. Hvorfor er det, at når man blander et brændstof med noget oxygen, at det så kan antænde? Vi kunne undre os over, hvorfor er det, at når jeg tager en ballon og putter den ind i en glasklokke og fjerner luften ind i den her glasklokke, hvorfor er det så, at den her ballon eksploderer? Vi kunne også undersøge, hvad er det, der sker, når vi ser en raket blive fyret af. Hvad er det for nogle ting, der bliver bragt i spil her? Det kunne vi for eksempel meget simpelt gøre ved at have en luftpumpe, en spritflaske her aflagt. Vi kunne prøve at putte noget luft i. Hvad er det så, der sker her med det her, når jeg putter en atmosfærisk luft herinde i? Hvorfor sætter den her ballon eller den her raket afsted? Hvad er det for nogle kræfter, der er i spil? Hvad er det, der ligesom gør, at den her bevæger sig? Kunne vi måske have noget matematik, der kunne beskrive, hvilken bane den bevæger sig i? Det er nogle af de ting, man vil kunne få svar på i de her teoretiske fag. Kemien kunne genbringes ind her, og vi kunne kigge på, hvordan kunne vi optimere brændstoffet i sådan en raket her. Så samlet set, den her science med fagene matematik, programmering, kemi, fysik arbejder rigtig godt sammen. Vi får svar på nogle problemstillinger, og vi udvider simpelthen vores viden. Så det var en lille fortælling om de her studieret eller de her fag her. Yes, så vil jeg gerne fortælle en lille smule om mit fag, som hedder programmering, og vi har det her på skolen på B-niveau. Vi har et studieretning,
som kobler matematik og programmering sammen. Matematik på A-niveau og programmering på B-niveau. Og den studieretning, den kalder vi her på skolen for Computer Science studieretning. Det handler lidt om at forstå den teknologi, som ligger bag al den IT-verden, som eksisterer rundt omkring os. Programmeringsfag er et fag, som er meget aktuelt og meget spændende, og jeg tror, vi er eneste skole her på Aarhus Kommune, som underviser, som har fag programmering på så højt niveau. Man lærer at programmere, og man lærer at programmere sådan nogle simple ting, men vi også kaster os ud i nogle programmeringer, nogle simple computerspil i 2D og 3D. Vi lærer objektorienteret programmering med klasser og objekter. Men det er vigtigt at sige, at hvis man har lyst til at lære at programmere, så er det ikke sådan, at man skal ligesom tænke på, at jeg har aldrig prøvet det der, hvordan kan jeg så komme i gang med det, når jeg har aldrig nogensinde prøvet at programmere. Det er lige meget. Vi starter helt fra scratch, og vi starter, og vi går ud fra, at de unge mennesker kan ikke programmere, og vi skal nok lære dem. Vi kommer igennem forskellige temaer, som sagt lige før, det er computerspil, men det er også 3D-teknologi, det er kunstig intelligens, det er robotteknologi, det er internetteknologi, det er også sådan nogle simple ting, som for eksempel, hvordan virker en computer? Hvad er det egentlig i en computermaskine, som får tingene til at fungere sådan, som det man gør? Den studieretning, som hedder Computer Science, forbereder lille smule elever til ingeniøruddannelser og datalogiuddannelser, hvor man ligesom kan fortsætte med at arbejde inden for programmering og fortsætte med at fordybe sig i de forskellige computeralgoritmer og den IT-verden.